Hallo? Hvem snakker jeg med? Hej, det er Carsten Selleri. Er din mor hjemme? Hallo? Hvem snakker jeg med? Hej, det er bare... Kan jeg lige få fat i din mor? Det er fordi, at jeg står her og masturberer foran jeres hus. Så jeg lige høre, om jeg kunne komme ind. Hallo? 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 Altså, hvorfor kan jeg ikke få fat i din mor? Hvad? Du er kommet 3 gange ud i det 5. for dårligt. Hvis du ikke snart ringer, så kommer jeg hjem til dig. Ellers så kommer jeg ud over dig.